Yes, action. Hej så alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. Jeg vil bare lige sige i den her video her, at den her kanal kommer jeg nok til at bruge til et eller andet, jeg lige finder ud af. Jeg ved ikke lige nu, hvad jeg skal bruge den her kanal til, men den ligner meget min main YouTube-kanal lige nu. Jeg ved ikke, om det kommer til at være noget andet Minecraft, eller det bliver vlogs, eller hvad det bliver til. Det skal jeg lige finde ud af. Og så kan det være, at der kommer et eller andet mega nice ud på den her kanal. Jeg lover ikke noget. Men jo, jeg lover selvfølgelig, at der kommer noget ud på den her kanal nu. Fordi jeg vil rigtig gerne lægge noget ud på den her kanal, fordi jeg kan ikke lige forklare, hvorfor jeg gider det. Men jeg har bare sådan en følelse af, at jeg vil rigtig gerne uploade på den her kanal. Så du kan i hvert fald se frem til måske vlogs, måske mere Minecraft. Jeg ved det ikke. Vi finder i hvert fald ud af det alt sammen i fremtiden. Den her video er bare for at sige, at der måske kommer noget ud på den her kanal lige om lidt. Jeg skal bare lige finde ud af hvad, for jeg har virkelig ingen anelse om, hvad der kan komme ud på den her kanal. Så I kan skrive ned i kommentaren, hvad I virkelig gerne vil se på den her YouTube-kanal. Og så er det jo bare mega nice, fordi så kan det være, det kommer. Altså, jeg tænker godt, der kan komme et eller andet ud på den her kanal. Så skriv nogle forslag ned i kommentarfeltet, og så kan det være, det kommer ud på den her kanal her. Og ja, ellers vil jeg ikke sige så meget end like videoen, hvis du kunne lide, at jeg begynder at lægge et eller andet op på den her kanal. Og så skriv dit forslag ned i kommentarfeltet. Og så subscribe, hvis du synes, hvis du gerne vil se, hvad der kommer ud på den her kanal her. Og så vil jeg ikke sige så meget andet end at vi ses i en fremtidige videoer. Og så gå ind og tjek min main kanal. Hej hej.